Hvad så det allesammen? Det er Rødbødebanden, og i dag spiller vi Bed Wars. Jeg har fuldstændig glemt, hvordan man gør. Jeg vil så også sige, at der er sket gevaldige ting og sager, siden jeg sidst spillede det her. Så det. Hvorfor siger du som en lille kuku? Jeg blev ikke forskrækket, men jeg blev overrasket over, at der var sådan et H, der jeg klikkede. Der stod klik. Og så klikkede jeg, og så var der et H. Det er noget, man kan unlock flere af de der. Er der nogen, der har unlocked blocks? Ja, det var sådan nogle, hvad hedder det der, spray paints. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Når blocks, så kan man... Okay. Ja, jeg kan prøve at blokke mod til den her diamond ting. Det lyder som en god idé. Jeg går over til den anden. Det er sikkert en dårlig idé, men altså, who cares? Skal vi også ind til midten? Det ved jeg ikke. Det skal vi nok. Altså, jeg tænker, det er rimelig dumt at gå til tre sider på en gang, men så igen... Nu kan jeg også flere blocks. Nej, du kan købe nogle flere. Hey! Ja, man skal tro, jeg var sælger, ikke? Altså... Nå, det skulle man ikke tro, fordi jeg tror, jeg ville være en elendig sælger. Hey, køb mit produkt. Nej, okay. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at købe? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Er vi hvid eller hvad, siden man kun kan købe hvid uld? Nej, det skifter farve lige så snart, at du køber det. Så er vi på blåt hold. Det kan du se ud til øje. Der står you ud for dit hold. Aha. Ja. Yeah. Jeg står lige og venter på... Okay, så. Han er alene. Grøn er simpelthen alene, eller hvad? Altså, det burde ikke være så svært. Det er ikke så svært. Jeg har købt noget uld. Okay, jeg kan ikke komme tilbage herfra. Jeg har flunket op. Er det dig, der er til venstre? Ja. Jeg har ikke rigtig flunket op. Jeg venter på ham der. Grøn. Okay, gul er i hvert fald et par stykker. Hov. Det var nemt nok. Samler du lige... Har du blokket nok, så kan vi lige gå over og tage ham ud? Ja, helt sikkert. Okay. Det kunne jeg også bare gøre ved at hoppe, du ved. Nemt nok. Det er kedeligt, Kora. Han lever ikke nok. Jeg er så bange for at falde ned. Det kan jeg da godt forstå. Du skal ikke stjæle mit kød. Det gør jeg heller ikke. Jeg skulle da lige til at blive ked af det. Jeg troede, du var ved at dø, jo. Nej. Kova-musen, han dør aldrig. He will never die. Nu skal du heller ikke lyve for os, vel? Wood! Det ser underligt ud, det der. Hvorfor køber du wood? Det skal du da lade være med. Vi skal ikke bruge træ til noget som helst. Er det ikke godt til at skjule sengen med? Skjule sengen med? Hvad prøver du at sige til mig? Det ved jeg ikke, hvad du prøver at sige til mig. Skal vi gå over til rød? Der er ikke nogen derovre, tror jeg. Nej, det er slet ikke rød. Det var en ny. Det ved jeg ikke. Jeg vil købe bedre gear. Det giver mening. Ja, jeg har ikke engang nogen pickaxe. Ej, jeg har fuldstændig glemt, hvad det her spil det handler om. Okay, det handler om at eliminere modstanderen. Ja, jeg er med på, hvad det handler om. Vent, hvad? Jeg glemmer bare sådan trinene på vej dertil, og jeg glemmer, at man ikke må falde i void. Det er lidt ligesom at gå op ad en trappe. Hvis man glemmer et trin, så falder man ned, og så slår man. Det er fordi, jeg var ved at falde i void. Jeg kan høre trin! Det var måske min egen, det ved jeg ikke. Okay, hvor højt spiller du lige med lyden? Det er faktisk rigtig lavt. Jamen, så giver det ikke nogen mening. Så er det måske ikke dig selv, du kan høre. Men dit indre... Men havde vi også grøn sø? Ja, grøn er død. Husk at tage hans ressourcer, så. Ja, det har jeg gjort. Godt. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg lige har købt, men jeg har lige købt noget vildt, tror jeg. Jeg burde måske have købt et bedre svær. Sådan men noget, de udløber. Men de udløber. Er blå. Men hvad? Ja, Iron Golem. Men jeg troede, der stod, at det... Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt. Altså, jeg må virkelig have været i mine egne tanker. Ja, god historie, Mathias. Tak, Mathias. Det var så lidt, Mathias. Skulle det være en anden gang, Mathias? Det kan godt være, Mathias. Det ved jeg ikke, Mathias. Det ved okay, jeg Mathias. Ikke. Nej, Mathias. Stop. Okay, Mathias. Men hvad? Du skal ikke kalde mig Mathias. Ej, hvorfor? Der kan jeg ikke komme op igen. Nej, du skal bruge din blog. Ja. Ja, ved du godt. Og det var også ham der. Han er sød. Tak. Hvad sker der, hvis jeg slår på ham? Prøv. Nej. Du kan ikke slå ham. Han er på dit hold. Okay, stensvær. Det kan jeg godt købe. Ham kender jeg. Stensvær. Ej, ham kender jeg også. Man skal seriøst købe... hvad hedder det? Nej. Okay. Hvad nu? Det ved jeg ikke. Spørg dig selv. Jeg sagde bare, nej. Det går, vi skal ind til midten her, når vi retter på et tidspunkt. Ja, lad os lige løbe dig ind lige om lidt. Jeg er lige i gang med noget. Jeg kom til at købe en saks. Det er ikke dumt.
kan lide at spise. Har I nogensinde været i Peru? Nej. Nå, der spiser de sakse til mellemmad. Oh, nice. Nej. Bare man var i Peru. Du skal holde dig i Peru. Hvor har jeg fået bukser fra? Er det jer? Jeg tror, du spawner med læderarmor, for at være ærlig. Ja, jeg mener chain leggings. Nå, det må du nok købt. Nå, jeg synes kun, jeg købte sko. Nej. Når du køber det, så får du det hele. Det er et sæt. Det er okay. Lidt ligesom, når det er, du køber et outfit, så det er et helt outfit. Hvorfor har jeg så stadig de to sidste dele på, og jeg er i læder? Fordi at det kun er de ting, man kan købe. De andre, de er ikke skiftbare. Ej, bro, det er også... Det er... Tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Det er bondefangeri, og jeg er bonden. Hej bonde, jeg er Mathias. Bondefonden. Jeg ved ikke. Jamen, det går udmærket for os hold, tror jeg. Jeg føler bare lidt, jeg ikke udretter noget fornuftigt overhovedet. Velkommen til mit liv. Vi skal angribe de andre over på den modsatte side. Det var en god idé. God observering. Og jeg har fået en diamant. Så få fat i en pickaxe og kom med. Okay, skal vi op? Hvem skal vi angribe, sagde du? Gul? Rød hold, tror jeg. No, men rød? Ja, yellow er elimineret. Eller ikke elimineret, men... Har du taget de der diamanter? Jeg har 6 diamanter. Jeg har en. What the fuck? Vil du have den? Der er en fra rød, der prøver at komme over. Nej, han er død. Jamen, jeg har en emerald. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal... jeg ved godt, hvad jeg skal bruge den til. Du skal bruge... Et par stykker. Ja, Mathias! Jeg er ikke sikker! Jeg tror, det er en rigtig dårlig idé bare at begive sig afsted. Der kommer en fra siden. Nej, okay. Jeg tænker, jeg går over til gul. Og så på den måde venter lige til de her emerald spawner, der kommer en hende. Ja, okay. What? Okay, han der. Okay, han er død. Jeg har lige givet sharpness. Nej, vent lige. Vi er alle sammen sharpness. Jeg har købt sharpness. Ja, men jeg skal lige... Hvad tænker vi mere, vi vil have? Hvem er det, der har en saxofon på 80, eller hvad der er en saxofon på 80? Ja. What, der er mange mennesker, Emil. Hvad laver du? Jamen, det er... Diamond faldt ud, så løb. Emil, han er ikke til stede. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår lige nu. Vi går baglæns. Ja, det kan jeg godt finde. Jeg smutter over til gul, og så løber jeg fra den side. Jeg kan købe en Ender Pearl, hvis det endelig skulle være. Jeg har faktisk også en buer pil. Force 2. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skulle kunne dræbe nogen som helst. Gul er elimineret. Så er det kun rød også. Jeg har 8 diamonds, så jeg kan lige købe en eller anden upgrade til os måske. Jeg har en sax. Wow. Jeg går tilbage. Der er simpelthen kommet en masse forskellige traps, eller hvad? Hvordan bruger man emeralds? Du bruger dem også i shoppen. Det er... anvils? Hvad? Hvordan du bruger kan man få anvils? Var det ikke det, han sagde? Ja. Sande gemmeralds. Det giver bedre mening. Jeg troede først, han sagde Ender Pearls. Jeg tror, det ligger nok. Jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, I siger en masse, og jeg reagerer bare på det. Jeg tror, det er det, I siger, fordi I siger det, I siger. Men I siger ikke det, I siger, som jeg tror, I siger, fordi I siger ikke det, I siger. Men det er fedt, at vi bare har midten. Ja, men altså, jeg tror rimelig meget, vi kan vinde den her, for at være ærlig. Det er imponerende. Men har vi midten? Jeg har stadig været derinde. Hvad? Hvad laver du i din fritid? Samle diamanter ude på den her ø. Men det er jo lige meget, hvis der vil alligevel bare gå ind og sige kadang. Det er selvfølgelig rigtigt. Okay, det gør vi ikke alligevel. Ej, cool. Kan du huske, at det her spil, det var det første, vi optog sammen? Fuck. Ja. Det var første gang, jeg spillede det. Jeg var seriøst akavet der. Det var seriøst også svært, fordi jeg anede ikke, hvad jeg lavede. Ligesom nu. Wow. Hallo? For mig. Jisko, det er ærligt. Jeg havde seriøst lige købt en Ender Pearl, og så døde jeg. Nå. Hvad smager der ene og en bag dig? Og pil, og jeg ved ikke hvad, altså for hivlen, det er dårligt. Jeg har ikke noget, man kan skyde med. Jeg er ikke gang med at skyde andre ned. Ja, jeg prøver, men... Jeg kom lige til at købe en bue, som jeg ikke havde tænkt mig at købe, men jeg kom til at købe den, fordi jeg kom til at købe den. God point, det kender jeg godt. Okay. Ja.
Jeg havde sådan i min hjerne fået byttet rundt på banehalvdelen. Hvad? Ja, det var bare, du forskrækkede mig. Nå, det er okay. Ja, okay. Det er okay. Det er okay, jeg forskrækker dig. Det skulle jeg til at sige. Nå, det er okay. Det er helt okay. Det er helt okay, jeg forskrækker dig. Nå, men det gør ikke noget. Ja, okay. Hvad betyder quick buy? Det betyder, at du køber det hurtigt. Nej, virkelig. Jeg ved det da ikke mere end det. Så vil jeg ikke være quick buy. Hallo? Hej, quick buy. Bye, bye, bye. Det er bare, at den kommer ned i din menu. Dernede. Hvem er det, der bygger The Heaven? Jeg har brug for nogen, der lige skyder på ham der. Aha. Oh my god. Jeg har ikke engang råd til en bue. Det har jeg nu, måske. 12 diamonds. Eller 12 guld. Cool. Og jeg trigger deres Iron Golem lige nu. Hvordan? Så den jagter mig. Nå. Men så virker den jo efter hensigten. Hvorfor var der ikke nogen, der sagde, der var en bag os? Men hvad er det? Ja, det må da være, at jeg blev skubbet ned bagfra. Nå, han var over på gul. Jeg er skudt over på gul. Jamen, han var over på gul. Det er han ikke længere. Men det var også ham, der dræbte mig før. Han har Diamond Gear. Det er rimelig... Diamond Gear? Fuck. Ja, det er rimelig gult. Hvor mange emeralder skal man have på det? Hvad? 6 emeralder. Det er jeg tæt på at have. Det er bare 2 mere. 6 emeralder. Følg med i næste afsnit af. Kralder det. Om lige nu, der er der, jeg står i shoppingcenteret. Hvad? Der kommer en rød hen til os. Eller ham der. Nå, hvad? Jeg er lige smadret ham. Nå, okay, smukt. Jeg troede faktisk, vi havde det under kontrol, men så døde jeg. Og så havde vi det ikke længere under kontrol. Jeg siger ikke, at jeg er god, men jeg siger bare, at jeg er Mathias. Og Mathias, han er nice. Han kan vi godt lide. Cool. Jeg kan i hvert fald godt lide mig selv. Vent hvad? Okay, der er en rød hen på guls. Der ligger diamonds i kisten nu. Der ligger faktisk flere. Gul og grøn. Jeg kan også godt lide at synge. Nogle gange om søndagen, ikke? Så går jeg i kirke for at synge. Fedt. Det gør jeg også. Jeg er faktisk kirkesanger. Hej kirkesanger, jeg er Mathias. Jeg er ikke kirkesanger. Men jeg har altid ønsket mig at være det. Men det tror jeg godt, du ikke er. Hvad? Jeg sagde bare, du sang dårligt. Du har sgu da ikke hørt mig synge. Det har jeg da. Op til flere gange. Okay, han er nede om det. Wow. Sådan der, så har vi en bedre forge, måske. Jeg har rød prøvet at bygge herovre via gul. Nice. Jeg har lige fået ham ned, men... Okay. Så, buu tid til mig. Buu. Skal vi ikke bare rush? Altså, nogen, der har nogle diamanter? Ja, de ligger i kisten, tror jeg. Jeg tror, jeg lagde dem i kisten. Altså, jeg har 2 emeralds, hvis der er nogen, der kan bruge det til noget. Jeg mangler 1 diamant. Der ligger 6 i kisten. Jamen, jeg mangler 1 ud af det. Nå, jamen, jeg løber og tager. Jeg har 2 nu. Okay. Nemt jo. Altså, der er nogen, der er naturtalenter, og så er der andre, der er Mathias, ikke? Altså. Var der ikke et eller andet lækkert, man kunne købe for 3? Her. Jeg har smidt den til dig. Har du samlet dem op? Ja. Smukt. Så er vi i protection 3. Nice. Så er det vel egentlig bare at flække nogle noobs. Tænker jeg også. Skal vi have en ender på? Sure. Okay, jeg har faktisk et forslag. Og det her, det kommer godt nok til at lyde selfisk. Men hvis der er der en, der smider... Okay, jeg vil ikke sige, det var mig nødvendigvis. Men hvis der er en, der smider Enderpearl'en, så har jeg også købt et stykke TNT, og så kan vi... sådan, så ham, der Enderpearl'er, kan gå over TNT deres base, og så kommer de andre rushende. Mhm. Sådan så der er deres seng måske er blotlagt, og så kan vi bare sige... Shush, og så får vi måske nogle ting. Eller... dræb deres seng. Hvilket jo nok også vil være rart. Det kunne være lækkert nok. Altså, hvorfor er det Emil, han bygger tårne? Man bygger, hvad man er. Ja. Yeah. Chu. Har de ikke en bure, eller hvad? De skal jo slet ikke tilbage. Skal vi prøve? Okay, der blev skudt efter jer der. Skal vi prøve? Jamen, hvis vi er oppe på deres tag nu. Jeg står lige og sniper dem hernede. De begynder at være low i liv, tror jeg. Hvorfor er de kun 2? Det er lidt... jeg føler lidt sindssygt. Men holder vi bare ned, eller hvad? Mining til Cash Set. Men John, altså, du blev født på en tirsdag. Kan I komme til? Deres seng, eller hvordan står det til med dem? Jeg prøver først lige at komme over, mand. Okay, nu bliver jeg nakket. Ja. Men går det godt med jer? Okay, der er mange.
Vores seng er ødelagt. What the fuck? Hvordan? Ja, hvor kom de fra? Der var løbet over. Jeg kunne godt se noget rødt uld, men det kunne ikke betale sig at prøve at kigge på, hvad det var, fordi at, ja, hvad fanden skulle vi bruge det til? Oh god. Så nu skal vi bliver nødt til at overleve og så flække deres seng. Ja, men jeg står så rigtig dårligt, fordi jeg står overfor deres ø, Diamond Ø. Jeg kan ikke komme væk herfra, jeg så lige informerer om. Okay, der er ikke nogen over på vores ø mere, tror jeg, fordi jeg tror, jeg dræbte dem. Deres seng er død. Cool. Jeg har lige dræbt den første af dem, så. Jeg kan ikke komme væk fra den her ø, så jeg står bare sådan. Nej, det er nu. Okay, jeg dræbte en. Jeg er på vej, Koga. Kan man overhovedet ikke hele? Nej, ja, det ved jeg ikke. Oh, jeg har ikke spildt. Jeg dræbte ham med Diamond Armor. Aha. Hvor har du den sidste hen? Ja, jeg ved det ikke. Jeg prøver lige at få styr på mig selv. Altså lige nu, der er det sådan rimelig stressende, synes jeg. Jeg ved ikke, hvor den sidste. Jeg tror, han løb herover. Han står lige nede ved siden af os, mand. Ja, okay. Okay, er I over på rød, eller? Ja, okay. Sådan. Man kan jo ikke købe Golden Apples, hvis man vil. Nej, men vi vandt, så jeg ved ikke rigtig, hvad du brokker dig over. Vi vandt lige. Ja, jeg vil bare sige sådan til næste spil, så ved jeg, man kan... Du virker bare slet ikke glad for den her sejr, du bare sådan lidt... Jo. Nej, det er sådan, man kan ikke købe Golden Apples, og vi andre sådan lidt... Nå, men jeg sagde, man kan godt købe... Vi kan ikke købe Golden Apples. Man kan godt købe Golden Apples! Nå, hvorfor siger du så, man ikke kan? Det var ikke det, jeg sagde. Så er vi simpelthen klar med endnu et spil. Og den her gang, ikke? Map, det her. Wow, her prøver jeg at snakke rigtig pænt og sådan noget, der så siger du bare, at jeg er grim og alt muligt. Du sagde ikke noget pænt. Det er rigtig ondt, det der, mand. Hvorfor siger du, at jeg er grim? Er der nogen flere, der har blokket? Så mine følelser. Var der noget, du ville sige, Kuba? Sagde du så mine følelser? Jeg har blokket. Jeg dækker sengen ind. Jeg tænkte bare, at vi måske skal komme til de der diamonds. Ja, jeg er også på vej ud til diamonds. Skal vi ikke også snart spille Egg Wars? Det er dødt. Ja, det er Bed Wars også. Nej, sgu da. Jo. Sidder folk ikke og spiller det lige nu? Jo. Er folk døde? Måske. Ja. Jeg er ikke død, jeg er Mathias. Åh, fedt. Okay. Noget tyder på, at grøn har rimelig godt styr på gul. Og så døde ham den grønne, så jeg tager det tilbage. Der blev bygget en pyramide. Du har også diamanter derovre. Hvor mange diamanter har du? Jeg har to. Okay, jeg har tre indtil videre. Ja, men jeg smutter over lige den sidste. Der kommer fire lemmer. Jeg overvejer lidt at løbe over, og så bare flække grønt, for jeg tror ikke, det er så svært, for at være ærlig. Rød og de simpelthen gør med at bygge mur hele vejen rundt om deres ø. Altså. Det er noget fjollet noget, det får man ikke noget godt ud af. Jeg smider diamonds i kisten, så I kan bare tage dem, hvis I har lyst. Jeg vil gerne have noget iron. Hvad vil I gerne have opgraderet? Bare det, der giver mening. Mhm. Godt, det er fuldstændig glemt. Forge er måske et eller andet sted et godt sted at starte, men måske noget sharpness også, så vi kan flække nogle... Ja, nu har jeg lige taget Forge. Okay, det er fint. Jeg smider lige nogle ting i kisten, og så smutter jeg ellers på togt over og prøver at nakke grynes på favor. Hvem var det? Nå, der... Ja. Okay, grøn har allerede mistet deres seng, så er det måske lidt lige meget at prøve at gå over og flække dem. Det tænker jeg, det er også lidt. Fordi deres seng er allerede illuminert, så ja. Skal vi bygge ind til midten, eller skal vi lade være? Der er rødder på vejen til midten. Ja, vi skal også derind. Vi skal lave nogle rødder. Vi stadig derind. Ja, det var det, jeg mente. Nå, okay. Jamen, så er vi enige. Er I enige? Jeg har fået blok. Det minder mig om en ting. Det er fredag i morgen, og I er taget til fange. Det er kraftet med løgn! Det er torsdag i morgen, bare så vel. Jeg har fødselsdag i morgen, så jeg ved godt, det er torsdag. Men alligevel blev du skuffet. Ja. Hey, men... Ja, okay. Er nogen, der kan se, om der står en anden person, der tager imod mig, når jeg kommer over? Det gjorde du så ikke, fordi jeg kom lige over. Ja, okay, jeg kommer med. Jeg tænker, vi bare løber over og tager rød ud. Jeg har nakket rød, og så nakker jeg gul nu. De rører mig engang. Hvad laver de? Jeg løber over og tager rød. Nej, det gør jeg ikke. Faldt du lige ned? Hvad laver du? Jeg har været skævt. Åh, cool, det kan jeg godt. Jeg løber. Bare tata. Okay, jeg er død. Åh, jeg er dårlig. Nej, hallo, kan jeg nu få lige hjælp med dig en efter mig?
Altså, jeg overvede en. Okay, super. Men er grøn ikke elimineret nu? Jo, det var et final kill. Det var dumt, jo. Hvorfor prøver personen så hårdt? Og jagte en person? Hvorfor er han gerne vil til næste spil? Det giver bare ikke mening. Er der noget, jeg skal bruge for diamonds? Det er hold upgrades. Ja, okay. Ja. Vi har 7 diamonds nu. 8 diamonds i alt, så kan vi få sharpness, og der er 7 i kisten. Jeg har... Hey, jeg har 6 min andre kist. Jeg køber sharpness. Okay. Nice. Ja. Woohoo. Har du gul over? Oh fuck, jeg skal have den her diamonds løb. Okay, han er lige ned. Vi skal over og tage gul ud nu, fordi de er de eneste, der er tilbage, så... Jamen, de løber på grøns platform, simpelthen. Jamen, så lad os bare løbe over på gul, så. Hvis de er over på grøn. Jamen, der er kun en derovre. Jamen, det er fint nok. Der er en, der bygger over til... Jeg skal bruge en til emerald. Ja. Ja. What? Og der... Sådan der. Altså, hvad betyder de der H'er, man kan få frem? Det er bare... Deres logo. Hypixels logo. Nå, men jeg tænkte, bare, det kunne være et eller andet, hvis man... Painting. Nå, men hvis man aktiverede dem alle sammen, at man så kunne få et eller andet eller sådan noget. Nej, what? Der var nok back, what? Har han fået nok bukstik? Eller en bue? Nej, det var bare et slag. Nå. Så bare en hoppet samtidig med. Åh, det kan vi godt. Kom så. Oj, jeg troede lige, Emil ville tage hende. Åh, jeg død. Åh, knockback. Wah, wah, wah. Okay, jeg død. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Ja, okay. Jeg har 6 diamonds, som ligger i kisten nu. Jeg har 10. Ja, okay. Så køb et eller andet godt til konen, og så resten får vi. Men var diamonds ikke kun team upgrades? Jo, men det er da også godt til konen. Er du ikke på holdet? Jo, men så er det jo til os alle sammen. Der kommer en gul herovre. Nej, så jeg tæller det jo ikke. Der kommer stadig en. Han hoppede lige vores. Nå. Okay, hvad ramte jeg faktisk? Nå, det var nok derfor, han hoppede Void. Kender I det, når man står og venter på noget guld, så kommer det ikke, men så kommer det lige pludselig, så bliver man glad. Ja. Men der er stadig en grøn. Jeg har brug for hjælp. Der er stadig en grøn i live. Jamen, det er lige meget. Lad mig leve. Ja, men altså, det er lidt problemet, når man prøver at nakke mig, ikke? Jamen, bare dræb ham. Jeg kommer og hjælper dig, alle sammen. Gul, bag mig. Jeg har ikke noget liv. Det vil vi godt kunne, at du ikke har noget liv. Men... Ja, okay. Hvor blev han af, når han forsvandt? Han er død. Ja, okay. Lad os tage den grønne. Skal vi prøve at gå over til gul ud? Ja. Hvis der er nogen af jer, der har en pickaxe, så ville det være lækkert. Det har jeg ikke. Jeg har. Smukt. Okay. Det var ikke lige helt okay. Efter. Okay. Super. Jeg tror, hvad fuck, han eliminerede sin holdkammerat. Eller ikke eliminerede ham, men dræbte ham i hvert fald. Gud, jeg har også glemt at købe blokke. Købe blokke? Jeg har også glemt at købe blokke. Jeg håber altid, at I ikke lægger mærke til det, når jeg siger sådan nogle... De lægger mærke til det. Jeg klipper tit klokke. Blokke. Jeg gør det hele tiden. Jeg kan slet ikke snakke. Klipper klokke. Plukke? Nej. Plukke? Nej. Jeg skal huske at plukke min øjenbryn. Og nu er jeg diamond. Jeg plukker nogle gange Emils øjenbryn. Jamen, hvorfor sådan noget information der? Hvorfor har vi brug for at vide det? Det er da hverken upassende eller noget som helst andet. Nej, men... Stadigvæk. Nej, du er sart. Jeg er ikke sart, jeg er Mathias. Ja. Nogen, der har 4 diamanter? Nej. Hvad tror du, vi er lavet i guld, eller hvad? Nej, det var diamanter. Nej, diamanter. Jeg er ikke lavet diamanter. Dammit. Men til gengæld har jeg en diamond pickaxe, så jeg vil lige på vej til at hoppe i vores. Så... Jeg mangler 2 diamanter nu. 2 diamanter. Så får vi råt 3. 2 telefoner. Råt 3. Protection 3. Eller vi en force 3, eller hvad de kalder det her i det her spil. Har de set mig?
Hvor er I egentlig? Nå, der eller hvad? Ja, på asen. Wehe. Okay, så smadrer. What? Er I bare helt derinde? Så smadrer I dem bare, mand. Ja, nej, det er kun to af dem. Der er kun en tilbage. Ja, men okay. Men er I inde på deres ø, eller? Jeg var. Okay. Smadrer de deres seng. Nå, cool. Men så kan jeg jo gå tilbage, egentlig. Ja, eller vi kunne gå over og lige dræbe den sidste. Jeg ved ikke. Og det var det, jeg mente. Gå tilbage på hans ø. Det var fordi, jeg lige var gået tilbage mod midten. Men... ja, okay. Så giver det mening i gønne. Men jeg er ikke kommet forbi, for jeg har ikke noget med mine mere. Og nu skyder han... Åh! Det er lige meget. Jeg er lige bedre. Bare ja. Okay, sorry. I don't want to die. Jamen, det er okay. Det... kan vi komme igennem? Jeg kommer over for siden af Elon Musk. Yes. Han løber. Storm dem. Ja, jeg tænker, vi har ham. Men hvad så løbe mod midten? Ja, han kunne simpelthen have stillet sig klar og bare skubbet os ud. Og han går over til rød nu. Men der er jeg også. Jeg håber ikke, han har en bue. Jeg dræbte ham. Okay. Nøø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 ø
næste gang. Det er vi sgu da meget gode til. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med på den her video. Hvis I kunne lide den, og hvis I kunne tænke jer at se mere Bed Wars, smid videoen et like, smid også hjertens gerne en kommentar. Husk at tjekke de andre ud, der er et link i beskrivelsen. Og så ses vi næste gang. Hej hej.